Dag, Margit. Tillykke med fødselsdagen. Dag, Margit. Tillykke. Tillykke, mormor. Så formelt lige pludselig. Hvad går du ud? Jeg siger tillykke til mormor. Lige give en meget kort lille hilsen på 3 sætninger. Okay. Det jeg har lyst til at sige til mormor. Er det nu? Ja. Og stille skarpt. Okay. Du siger, når du er klar. Du siger til, når du er klar. Du siger til, når vi starter. Du siger til, når du er klar. Jeg er klar. Okay. Men jeg tænker, at vi gør det sådan lidt kort. Ja, vi gør det meget kort. Men ryk lidt tættere sammen, kan I det? Ja. I må tættere sammen. Vi skal rykke tættere. Tættere sammen. I må stå lidt i lag. Du slipper ikke. I må stå tættere sammen. I skal helt tæt, så jeg kan få jer alle sammen med. Du er så små. Du er store. Hvad nu? Den familie. Ja. Peter, bare når du er færdig ikke engang, ikke? Vi har program på over. Jeg er ikke fuld. Okay, det er et naturligt meget glade apparat. Så bare lige en kort hilsen. Til Margit. Hvad siger du, vi skal sige til dig? Sig tillykke. Og power. Sig det. Tillykke, mormor. Du har power. Slik, mor. Du har god power. Perfekt. Den er god. Hej Margit, vi vil gerne sige tak for, at vi må komme og være med til at fejre dig i dag. Og stort tillykke med dagen, og vi glæder os til at snart at se dig igen. Ja, stort tillykke. Kan du vinke? Kan du også sige tillykke, Jonathan? Ja. Tillykke med fødselsdagen, Margit. Vi har snart kendt hinanden nogle år. Det startede nok, da vi var en 50 år gamle. Da vi mødtes ude i Bursøen, og jeg kan huske, du lavede teater. Men det kan du nok ikke huske, det er for længe siden. Men vi håber, at du får nogle rigtig gode dage, også efter den her fødselsdag. Fordi du holder dig godt, og vi er glade for, at du kommer og hilser på os af og til. Og spenderer et par timer på os. Tusind tak. Tusind tak for i dag, Margit, og for alle de år, vi har kendt hinanden. Jeg håber, du får det godt i fremtiden. Hej, Margit. Jeg siger tusind tak for godt naboskab i Sæinge, også med vores børn, og tak for en dejlig dag. God fremtid. Margit, husk 80. Det er kun et tal. Du ser super godt ud af dine nakker. Vi ses. Hej Margit. Vi er meget glade for, at vi blev inviteret med i dag. Vi holder meget af dig. Du er vores yndlingstante, ligesom Gunnar han var min yndlingsmorbror. Så det er meget stort for os at blive inviteret med i dag. Og vi ønsker dig rigtig meget tillykke og håber, at vi ses igen her til din 90-års fødselsdag. Tillykke. Tillykke. Kære Margit, tillykke med dagen. Det var en fornøjelse at møde dig igen efter så mange år. Og så vil jeg sige, som min gamle onkel her fra Sydhavsøerne sagde, tak for god modtagelse i familien. Held og lykke fremover. Hej. Det kan vi sige. Hvad er det, vi sagde? Cheese. Nej. Kære Margit, tillykke med fødselsdagen. Nej, vi siger kære tante Margit. Kære tante Margit, ja. Vi ønsker dig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Og tak fordi du vil se os så hurtigt. Og tak for alle de andre gange, du har vel til os. Slut. Perfekt. Det er simpelthen... Hej Margit, tillykke med fødselsdagen i dag endnu en gang, og tusind tak for alle de hyggelige timer, vi har haft i Sæinge, og især de der byfester, vi havde. Dem er der altså ikke nogen, der kan lave anden os. Hej. Margit, tusind tak for en dejlig dag, og vi håber alt godt for dig fremover. Ja, tillykke på dagen, Margit. Hej Margit, det er en stor glæde at deltage her på din 80-års fødselsdag i dag. Du og Kirsten er glad for at blive inviteret med. Ha' det godt de næste 10 år, så vi ses igen. Tillykke, Margit, med de 80. Du er jordens dejligste svigermor. Og det der med en klon, som Peter snakker om, det kan jeg jo bare være helt med på, for Annette, hun er også en Margit Møs-klon med masser af go i. Tillykke, det er jo meget fint lige at få det på plads. Ja, det har bare været en rigtig, rigtig hyggelig dag indtil videre, og så pisse godt ud.
Og så, jeg tror bare, ja, vi har jo alle sammen sagt det, at vi er simpelthen så glade for dig, og vi synes, du er pisse sej. Ja, at du holder dig opdateret og holder liv i det. Og jeg tror bare, ja, jeg sætter i hvert fald rigtig meget pris på, at jeg kan mærke, at du er så engageret, og at du interesserer dig for, hvad man går og laver. Og det håber jeg bare, at ja, du har lyst til at blive ved med. Jeg er meget, meget glad for dig. Så ja, tillykke med de 80 år. Det er sgu noget. Perfekt. Perfekt. Okay, kære søde mor, jeg håber, du har haft en rigtig dejlig dag. Jeg synes, du er en sej gammel kone. Jeg synes, at det er rigtig sjovt at se alle de gamle venner sidde og dem, du kender på Refshælevej og de nye venner i Søndergade. Så en fantastisk dag, mor. Stort tillykke. Du er sej, og vi vil gerne være ligesom dig, når vi bliver 80, ikke? Så skal det sgu nok gå. Du siger noget. Dog skal vi sige noget. Ja. Jeg er klar. Vi vil gerne sige tak for en dejlig dag i dag. Vi er glade for, at vi kunne være med. Og vi har en hilsen ude fra gården også. Kjeld har ringet lige inden vi kørte. Tak. Hej mor. Jeg synes jo ellers, at jeg har sagt tillykke med at købe en lille gave til dig. Altså den telefon, det er jo lidt en kærlighedserklæring, fordi jeg godt gider at snakke i telefon med dig. Og du har gratis Telmore-abonnement, og det har jeg også. Og det har Annette også. Så det vil sige, med din mobiltelefon, der kan du ringe gratis til os. Så nu behøver vi ikke kun at ringe til dig, mor. Nu må du også meget gerne ringe til os. Og vi kigger hver dag på vores telefoner, og hvis vi kan se, at du har ringet, så ringer vi selvfølgelig tilbage til dig. Og mor, så synes vi jo bare, at du er sej, og som Peter siger, du ligner bare ikke en på 80 år, altså. Du holder dig bare godt, og jeg håber, at du holder dig godt i mange år endnu. Og det er svært at stå og sige inden i en stor forsamling, at vi elsker dig, men det gør vi jo altså rigtig, rigtig meget. Så pas lige godt på dig selv, og som Peter siger, kom lige lidt mere til Holbæk, og vi kommer også nok lige lidt mere ned til dig, fordi det er jo dejligt at være sammen med dig. Så nu fik Benjamin mig lige til at sige en hel masse, og det var da dejligt. Kan du have det godt, mor? Tillykke med dagen. Hej. Yes. Tillykke med dagen, mormor. Det har været en fantastisk dag. Du er sådan en dejlig mormor. Og jeg har nogle helt fantastiske minder fra dig og morfars hus. Tak. Hej søster. Rigtig hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Vi er så glade for, at vi kan få lov til at være med til din fødselsdag her, og med alle de her dejlige gæster. Og vi glæder os over, at du har det godt, og at du virkelig er kommet på højde igen. Tusind tak for en rigtig dejlig dag. Hej. Tillykke med fødselsdagen, mor. Det var da fantastisk. Sådan en solskin. Prøv lige at se, hvordan solen skinner. Det er jo lige dig. Det er blomster, og det er solskin, og det er rigtig dejligt vejr. Jeg synes, vi har haft en super fest, og folk de er jo bare rigtig snakkehyggelige, salige sammen, fordi de mærker, at du lukker op for, at de kan være sammen på en god måde. Og vi synes, det er rigtig dejligt at være her sammen med dig. Pas godt på dig selv og din lille have. Margit fra Saten, du er blevet 80. Tillykke med det. Det er jo en vildt dejlig fest, og det er så dejligt at høre, hvordan alle folk de bare er så simpelthen så glade for at være med her og nyde den her dag sammen med dig. Så have en rigtig dejlig dag. Tak. Køn? Okay. Hej mormor. Tillykke med de 80 år. Vi elsker dig sgu. Det er skide godt. Det er jo en dejlig dag i dag. Kan vi lige tage den forfra? Hvor der er... Vi skal lige være stille, mens vi filmer de andre jo så. Ellers kan jeg ikke bruge det. Altså til skolefoto, der er det jo noget med appelsin. Ja, men her er der lyd på jo. Så skal du det. Cheese. Vi kører. Hej Margit, eller bedste, stort tillykke med de 80 år. Hej mormor. Og i lige måde. Og Hun har ikke sagt noget. Okay, Margit, er vi startet? Jo, vi kører.
Jo, det kører. Margit der. Respekt, fed fest. Jo. Ho! Margit, tillykke med de 80 år. Ja. Du er sgu i jordens dejligste Svigermekanik. Svigermekanik. Ja. Sig nu noget fornuftigt. Ja. Margit, tillykke med fødselsdagen. Tillykke, Margit! Perfekt. Perfekt. Det var godt.